Min veninde og hendes nuværende ekskæreste, da de var kærester, der havde de lavet nogle seksuelle videoer, som der så var, efter de havde stået op, var blevet sendt rundt. En dag der får jeg en besked fra en fremmed mand på Facebook. Han har set mig på en datingside, og han synes, jeg ser godt ud. Og han sender så et screenshot af den her profil, og jeg kan godt se, at det er mine billeder og mine oplysninger, men det er ikke mig, der har lavet profilen. Jeg er til en fest, og min veninde kommer over til mig lige pludselig og siger, at hun lige har filmet nogen, der har sex udenfor. Og vi griner af det, og vi har det mega vildt med det. Der går noget tid, og jeg spørger sådan her, du er ikke sådan ved som andre, vel? Og så står man bare bræt op, og hun kigger på mig og siger, fuck. Vi har en Facebook-chat i min klasse. Og en dag, så er hende, den ene pige, ikke i skole, og så misforstår hun det, der bliver skrevet derinde. Og det eskalerer så i, at folk faktisk mobber hende. Jeg tror først, vi tog fat i hendes forældre, hvorefter vi tog fat i skolen. Jeg stod i det dilemma, vil jeg blive indblandet det her, og få klassen imod en selv, eller skulle jeg lade være med at gøre noget? Og jeg synes, at du er nødt til at få det væk, og hvis hun ikke vil gøre, så jeg skulle ind på My Story, slet de videoer og få dem væk. Håb på, at der er ikke nogen, der har taget billedet af det, fordi det her det kan gå rigtig galt. Til dem, der havde billedet, der sagde jeg, hvordan de ville have det, hvis de stod i samme situation. Og bare den ene sætning gjorde en kæmpe forskel. Jeg kontakter hjemmesiden hurtigt. De fjerner så den her fake-profil. Jeg synes, det var meget mærkeligt og også rimelig skræmmende. Så sagde jeg bare til hende, at jeg synes, hun skulle gå til en lærer, så vi kunne snakke om det i klassen. Alle kan jo fuck op på en eller anden måde, men det handler også meget om, hvordan du tager ansvar i det bagefter.